Okay, så er vi på vej til Sverige. Vi skal lige have fest. Og på nuværende tidspunkt er Sigurd Mathisen ved at tage livet af mig, så vi vender lige tilbage om 2 timer og ser, hvad status er. Hej! Ja, så tager vi lige en ny opdatering her. Hej. Hej i Sverige. Hej, ja. Hej, vi har været inde og få en dejlig burger. Og vi er nu en time fra startdestination og er meget spændte. Inden om ikke så længe tid, så skal vi i gang med noget sørøverquiz. Og ja, det er faktisk status lige nu. Ikke mere. Hej. Så impulskøb. Vi har lige et lille stop her på en resteplads i Sverige. Vi har lige et lille nummer fra Maja. Værsgo Maja, kom så. Kom nu. Vender lige den her rundt her. Hvorfor kan jeg ikke det nu? Det kan man måske ikke. Okay. Kom. Spil nu! For fanden. Vi skal dokumentere. Hvor er min kone, min gode gamle kone? Jeg har byttet hende for øl og kontanter. Jeg kan ikke huske. Sverige er en fest, og Sigurd han har købt romkugler. hvad foregår der? Så folkens, så begynder der at ske ting og sager her. Hvad er det vi har her? En svensk sø? Men altså, hvad? Mine damer og herrer. Det er en fest. Ja, så er vi i sexy outfit, klar til at sejle i kanoerne, der er pakket. Vi har turholdet her. Vi stikker afsted. Stik syd. Eller den vej. Ja, cirka. Piraterne er på vandet. Be aware. Jeg savner. Maja, hvad laver Maja? Hvad laver Sigurd? Han pisser. Hej Tue, kan du have det godt? Vi ses, Tue. Vi ses. Nå, nu sejler vi sgu for Tue. Ha' en dejlig dag. Hej. Hej, Tue. Jeg er da ligeglad. Skal vi ind og hente ham? Det var meget lækkert. Hilser vi lige her engang. Hej. Jeg er da ligeglad. Niklas, fad! Bop! Råb! Så for helvede. Tue. Så nu går det sgu galt. Jeg lader være med at ro. Ja tak. Fy for helvede, der fik jeg søvand i munden. Så er der blevet... vi er kommet i land. Bålet er blevet sat, og vi er ved at være klar til lige at skulle lave lidt mad. Kanoen er lagt til land. Sigurd, hvad er status? Vi er her. Og det er bare skønt. Jamen, vi er her. Jeg er da ligeglad. Og Maja, hun er ligeglad med det hele, faktisk. Men det her, det er jo simpelthen... Svensk idyllen er det bedste. vanvittigt befriende, altså. Ja, nogen har taget min øl. Det er en video i snydt! 20, er du klar? Ja. 20. Der står sgu et får. Ej. 2. Mæ. Er I klar? Ja. 1, 2, 3, nu. Farmer dating og score.dk er der knald til de mange, plads til de få, ja. Jeg har haft et drøm om kærlighed, men det her cirkus ikke var det. Og jeg har en lille hemmelighed. Og nu må jeg give dig klar besked. Jeg kan virkelig godt lide mænd, men jeg tænder bare ikke på din lem. Og nej, jeg Den er til Tue. Jeg vil bare hellere ligge her og pille ved mig selv, ja. Og jo, du er virkelig slem, men ligesom alle de andre er du lidt for nem. Jeg skal
spiller onani, spiller onani. Onani, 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 onani. Onani, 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 En lille sang for bådene her. Det må man sige. Det var flot. Så er vi afsted her igen om morgenen. Anden dagen. Sigurd, skal vi lige sige hej her? Hej, hej, hej. Næsten ikke tømmermænd. Næsten ikke tømmermænd. Vi har anden kanon her på slæb. Kan vi lige få et godmorgen dernede fra? Godmorgen. Godmorgen. Der er ikke nogen... Det er simpelthen bare idyll. Det er træt i... Derude. Mathisen er lidt træt i dag. Omkring udlejning og alt sådan noget, hvis man har bådvirksomhed. Så er der noget, en anden uddannelse. Ja, og sådan noget. Og så bruge det til det. Man kan også købe den. Nå, ja. Så er vi kommet til lejrpladsen anden dag. Second day. Der er blevet slået lejr her. Vi kunne ikke finde noget shelter desværre, så det er virkelig blevet på fornemste friluftsmanér her. Jeg siger lige goddag. Hej og Sigurd her. Ja. Lavet en lille fin bålanordning her. Og Gryden! Se gryden! ja, vi skal lige se det lækre mad her. Jamen altså, hva'? Gala. Gala. Og det rigtig sjove i dag er jo så, at herovre i baggrunden, der kan man så ane det dejlige telt, som Maja og Tue skal sove i. Så har vi så Sigurd og undertegnet, som så, fordi vi har været så heldige, at der ikke er noget shelter i dag, så har vi simpelthen trukket loddet, som hedder, at vi skal sove i kanoerne. Så vi har fået sådan en lille vandseng i dag. Skal vi lige hernede en gang og se. Vi har simpelthen redt op hernede. Og det bliver jo bare drønhyggeligt. Så der er lige 2 senge der. Et stykke til Niklas Tarker og et stykke til Sigurd Mathisen. Og så skal vi heller ikke lige glemme det her. Så kan man sgu godt overskue at sove i en kano. Så er det blevet spistid på dag 2. Vi har lige lidt mere video. Vi skal lige se lækre sager her. Halløj. Jeg tror også nok lige Noma kan stikke af. Det er sgu ikke. Vi behøver ikke at stikke den op bag, vel? Fordi det smager meget godt. Musk. Kan jeg lige sige hej derovre til også? Ja, musk. Hej. Okay. Men altså, ja. Der er faktisk ikke så meget mere at sige. Vi er fandme trætte, altså. Vi har padlet løs i... Hvor mange timer har vi sejlet i dag? 10. Ja, jeg tror også sådan lignende. 10 timer, tror jeg måske, vi har været på vandet. Det har fandme været hårdt, altså. Ja, det var sådan cirka 8 for meget. Det var virkelig hårdt, altså. Så et lækkert, velfortjent måltid. Vi tager lige udsigten en gang til, fordi... Nu sidder Mathisen og spiller det hele, så det skal vi altså lige have herinde. Det hele det går galt her. Og så Mathisen, der svinger guitaren til. Ja, så kan det gå. Sådan kan det gå. Det var bare Niklas. Når man ikke passer på. Hej! Godmorgen. Det er 3. dagen, og det er sygt koldt. Mig og Sigurd vågnede i vores virkelig lækre senge hernede, jo, som vi viste tidligere. Der er efterhånden blevet pakket, fordi at, det er også simpelthen for koldt. Så vi har lige fået lavet lidt lækker kaffe her på trangagen. Og lige lidt morgenmad her, I kan godt høre det. Det stormer godt. Grå himmel der, og ja. Det er friluftsiden, og det er bedst. Måske vi lige skulle have en lille kommentar fra Maja her. Maja, Sigurd, hvordan smager morgenmaden? Har du smagt rejeosten? Jeg har taget alt mit tøj på. Sigurd har altid tøj på, ja.
2 par shorts og et par joggingbukser, 2 par boxershorts, 3 t-shirts og en trøje. Har du lige et eller andet? Jeg har også fået alt mit tøj på i dag. Ej, hvor er jeg træt ud, mand. Nå, jeg har også fået alt mit tøj på. Jeg pisser fryser også, og min sovepose går i stykker. Så jeg får min kaffe. Men det vi skal huske på er, at vi har jo haft 2 fuldstændig forrygende dage med hamrende lækkert solskinsvejr, hvor man har kunnet sidde i shorts hele turen, nyde solen. Det er fandme skønt altså, så nu vil vi bare gerne hjem. Nu er det koldt, og vi er dødhamrende trætte, og der skal virkelig ros i dag. Så ja, vi står det her og samler lidt energi og lidt kræfter, og så er det bare derudad. Vi ses, når vi sidder i bilen. Hej. Hej folkens. Vi er tilbage igen med videodagbogen. Vi er nu på vej hjem. Vi gik desværre død for strøm i går aftes, så der er lige glippet lidt video der. Det er vi virkelig ked af. Maja er gået helt kold, som I kan se der. Tue, højt humør. Anders Gansen. Virkelig frisk. Totalt. Sigurd er tydeligvis også frisk. Jeg sidder lige og får gab lidt der. Det har fandme været hyggeligt, men det var lige lidt hård dag her til morgen. Vi, som I så i går, skulle vi jo lige sove i kanoerne der. Det blev sgu... det var lidt hårdt. Det var virkelig, virkelig varmt, da vi lagde os til at sove, og midt om natten, så begyndte det at blæse op, og det blev forholdsvis køligt. Og det betød så også, at der var stormvejr i morges, da vi stod op. Og høj søgang, så det var tilbage at blive hentet, og så er det selvfølgelig klaret op og blevet lækkert vejr. Men nu er vi på vej hjem af. Vi skal have noget mad. Vi er dødsens trætte, og har haft en pissefed tur, altså. Så det tror jeg er alt for den her gang. Vi siger lige hej hej. Hej hej. Hej hej. Fest. Mig er gået kold.